Amatørradio. Du kan komme med i en verdensomspændende hobby. Et univers af teknik og kommunikation og venner over hele verden. Danish Amateur Radio Station. OZ5 Bravo India Radio calling. Danish Amateur Radio Station calling and standing by. Yeah, I'm checking propagation. I'm operating remote. I'm physically sitting in New York. The transmitter is in the state of Maine. It's sitting on the Atlantic Ocean 300 meters from the sea. I'm testing the station out. Velkommen til Radioamatøren i Birkerød. Det er et enestående samfund, som er i stand til at lave kontakter over hele verden, uden at bruge telefonnet og uden at bruge internet. Som radioamatør kan du kommunikere direkte fra din egen sender til alle steder på jorden. Du får lynhurtigt venner over hele verden. Men amatørradio er mere end bare at sende og modtage. Det er også en spændende blanding af videnskab, elektronik og computere. Radioamatørerne i Birkerød holder til i smukke omgivelser på Heskøbgård. Her mødes vi og hjælper hinanden. Vi bygger radio, holder foredrag og udveksler erfaringer. Har du nogensinde haft den der afprøvet i praksis? Ja, det har jeg. Så kan der godt ligge 4-5 kW over kondensatoren, indtil man får afstemt den rigtigt. Jeg synes, jeg hørte nogen på radio. Det er lige spændende, om man er ung eller gammel. Her hjælper vi eleverne fra Rudersdals Kommunes Ungdomsskole med at bygge deres første radio. Radioamatørerne har også deres egne satellitter, vi kan bruge. De satellitter, de løber rundt om jorden, og det betyder, at vi er nødt til at følge disse satellitter med vores antenner. Så vores antenner skal altså pege på satellitten for, at vi kan kommunikere over dem. Og de antenner, de er altså så nødt til at følge med, så længe vi kan se satellitten. Satellite Alpha Oscar 40 will be visible in 2 minutes. The moon will be visible in 1 minute. Satellite Hubble is visible. Oscar Zulu 9 Victor Queen. Oscar Zulu 9 Victor Queen. Calling satellite. Yankee Lima 2 Golf Brazil. Yankee Lima 2 George Bravo. CQDX. Yankee Lima 2 Golf Bravo. CQDX outside Europe. Yankee Lima 2 Golf Brazil. Amatørradio er også udendørs aktivitet og sport. Radioamatører kan tage på ekspeditioner selv til jordens fjerneste egne. Du kan snakke med dem på radioen, eller du kan selv tage med. Hjemme i Birkerød er der orienteringsløb hver anden søndag. Du pejler posterne i skoven ved hjælp af en lille radio. Det tager nogle timer at finde de 5 poster, og der er masser af frisk luft og kammeratskab. Bliver du rigtig dygtig, så er der både danske, nordiske og internationale mesterskaber. Amatørradio er hands-on på teknik, videnskab og kommunikation. Er der en kreativ tekniker gemt i dig? Vil du have nye venner? Vil du være med lige i troldmandens værksted med teknik, videnskab og radiokommunikation? Medlemskab kræver hos os ingen forkundskaber. Vi hjælper dig på vej. Radioamatører er for alle. Kom og vær med.